Optagelse 1. Kør! Kom så. Hop. Det er min lærerstart Kasper. Han staves med K, hvis I tvivl. Det han gjorde, det var... Nu skal I høre. Det Kasper med K, han gjorde, det var, at han startede med en rapper. Det er et meget simpelt spring, men man siger også, at det er en af de sværeste spring, fordi de er så svære at lære, fordi ting... Optagelses 3. Ej, det var det. Okay, så det vi lige så her, det var, at Kasper, min egen ven, ikke lige placere ham af egen krop. Så pakker vi sgu sammen nu, mand. Nu er det begyndt at regne, og vi kan ikke mere. Ej, det er bare for sjov. Filmen er ikke færdig endnu. Jamen, det må gerne gå lidt stærkere, det er okay. Det hedder King. Det vi så hælder man øl i, så ligger man bare med Matura. Den filmer nu. Kan du bare stå i baggrunden? 2 seconds. Ja, altså den filmer bare. Ja, bare kør. Det gør altså mega ondt. Dobbelt Kasper. Jeg kan ikke bruge det der til noget, hvis du lander på benene. Hvis du skal med i min video, så skal du lande på benene. Du kan også hoppe ud over trampolinen, hvis du har lyst. Det er bare lige. Hopper du ud over, eller hvad? Hvor var det fedt, mand. Chicken. Work. Ja, nu er videoen faktisk færdig. Hej hej.